Hej alle sammen, og hey, hey. Velkommen til den her video. Velkommen på Mor og Fars kanal. I dag er det 24 timer i familie Mønsters liv. I går, der var vi til noget meet i Nørre Nebel, og I kan jo se, der kom rigtig mange mennesker. Så tog vi til Nymindegab, hvor vi er nu, og vi ankom jo i går aftes. Der kommer lige lidt her, I kan se. Det var nok meget, meget fint da. Hvad skal der ske i dag, Trucker? Jeg skal hjem og arbejde. Vi får huset fuld af unge mennesker i dag. Naja, hun får en masse venner på besøg. Der kommer mange på skift i den her weekend, åbenbart. Og ellers så skal vi bare nyde, at det er fredag. Så velkommen til den her video. Så forlader vi dette skønne, skønne sted. Drager hjem mod Vojens. Hej, Naja. Du har faktisk ikke været med i vloggen endnu. Hej. Her i dag i hvert fald. Hej, Lovers. Du står lige og pille i en fugleklat. Nej, jeg står og pille i et dyr, som jeg har skubbet ned på din fod. Jeg sagde det går. Vi har ramt Vojens. Og jeg tror faktisk allerede, at vi har fået gæster. Hej. Hej Freja. Hej. Nå, her var du lige. Ja. Som den eneste hjemme måske. Ja, det tror jeg nok. Jeg har ikke hørt noget fra de andre. Hej min tjære. Hej da. Hej. Hej da. Trucker han er lige smuttet på arbejde. Så er vi startet på arbejde. Sådan ser min bil ud jo. Vi har alt muligt her, det kan jeg godt sige. Altså, det er, vi kører rundt os selv. Vi har sådan en lille salgsbil her, så vi kører rundt os selv ud til kunder. Og så laver vi vores lille faktur her på computeren der. Så sådan det foregår, når jeg kører rundt som salgskonsulent her for. Normalt kører jeg ikke lastbilen, men når de har ferie, så kører jeg og hjælper dem lidt. Så det! Og Mutti, hun sidder godt nok lige og slapper af. Nej, hun har fået besøg af en, der hedder Gustav. Ham hilser I på om lidt, tænker jeg. Hej Leila! Hej! Du kom hjem fra Grøn. Ja. Frisk. Det. Du ser meget frisk ud. Jeg er faktisk frisk, men jeg er bare ulækker. Ja. Vil du have en krammer? Nej, tak. Mm. Og du har set Medina! Ja! Ej, jeg er misundelig. Hun var virkelig nice. Og hvad har du lavet, Max? Jeg har spist pizza. Nå, jamen velkommen hjem til jer. Det lød bare som far. Det gjorde det. Så også kraftedeme. Jeg tror lige, den kørte far-repertoire der. Og så sluttede den lige med, elsker dig! Ja. Jeg filmer jer lige, for I ser nuttede ud. Så er der bare hunde, der går amok. Det var godt, du slet ikke gød. Hej. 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 Okay. Nej! Jeg skubber jo. Her er der en pakkekasse. Tak. Kan I selv finde ud af at samle dem? Det skal være ret stor. Er det rigtigt? Ja, vi skal finde Jesus Laura. Fisk og salg. Sådan for det i hvert fald. Så er din arbejdsdag over. Ja, ja. Så er det blevet en weekend. Yes. Så er det sgu med at finde en sodavand frem og ja. Fejre det. Det er nemlig det, det er. Skal vi lige se, hvad Trucker han laver? Nu har han jo selvfølgelig siddet i 5 minutter og slappet af. Selvfølgelig står du og leger med din græsslåmaskine. Nej, jeg leger ikke med den. Jo, du gør. Nej, den gider bare ikke køre. Du bruger så meget tid på den der. Ja. Faktisk så synes jeg, du bruger mere tid på den end på mig. Hygger I? Ja. Hvad laver I? Vi har lagt makeup. Hvad? Hvad laver I? Vi har lagt makeup. Eller de har lagt makeup. Er det ikke pænt? Skal jeg være ærlig? Ja. Nej. Især det her. Jeg synes ikke, det er særlig pænt. Jeg synes faktisk, du er pænere, da du kom. Det er sådan lidt som om, at der er sådan der er lidt en force. Eller hvad der er en kant? Ja. Nej. Nå. Ingen Instagram-billeder. Og derfor bruger jeg så meget makeup nu, fordi jeg får hate for det, så kom igen. Det skal man bare være ligeglad med. Vi er live på Instagram og er i gang med at vise alt det dårlige makeup. Skat, hvad laver du? Du sætter lige i gang igen, han. Og nu er der også gået, hvad, en halv time siden du sidst har snakket med den. Ja, men nu er det jo tørt. Kom, så skal den lige lades op. Så er Trucker ved at pille ukrudt op. Ja, Johanne, det er jo nogen, der skal gøre det. Hvad laver du, Max? Der er andre, der holder igen. Bare han kører non-alkoholik måned. Ja. Mhm. Oven i købet.
Det er måske derfor, han er så meget i gang. Det skal da være, han. Ja. Så er klokken blevet 6, og nu skal der simpelthen laves aftensmad. Og hvad består menuen af, tror jeg? Det er noget kød og kartofler. Ja. Det er godt. Så trækker så er maden snart klar. Det var ikke længe. Hvad skal I have at spise? De skal få is pizza. Well. Wow. Oj, det er lækkert. Hej, Leute. Det er ikke mig. Hvem snakker vi med? Ja, det er min videofilm. Nå, okay. Hej, hej. Der er røg over øjens. Ja, sådan er det, når man bruger en ordentlig grill. Er det varmt? Hvad? Det er sådan, hvad snakker I om? Der er lidt røg herude, synes jeg. Nå. Sådan er det, når trucker han griller. Så er der mad. Mummelum. Gør sted i grillen. Mm. Og så får mad til os. Mm. Tag rigeligt af det der. Det gør jeg også. Og det er endda en zero. Mm. Du giver den gas. Du er nu til mit høj, jeg er nu til hendes høj. Nå, hvor er I søde. Er det også? Hvad skal I? Hey, hey, hey! Hvor er I på vej hen? Vi skal gå en lang romantisk tur, Hanne. Ej, hvor sødt. Hvorfor kommer I den her vej så? Ja, bare lige skille os ud, for det er ikke sorteret rigtigt. Det kan jeg se, det vi gjorde, så nu gør jeg, siger til mig, at det var Naja. Det matcher lidt for meget, ikke så godt? Meget? Ja, den er ikke. What? Så nej! Så nej! Nå, du er udenfor. Ja, vi går en tur. Okay. Hej hej. Hej hej. Det kan være, I møder Leila og Max, de er også ude at gå. Og mens alle vores unge mennesker, de er ude at gå en tur, så spiser Trucker lige en chokoladekiks. De er gode. De er mega gode. Jeg får en cola zero, ikke? Ja, det hjælper på det. Så må du gerne tage en kiks med. Godmorgen. Det er en ny dag. Lad os lige se, om huset er vågnet op. Godmorgen, I to. Godmorgen. Godmorgen. Har I så godt? Næh. Nå, vi skal til Tyskland. Så I skal lige tage noget med til os andre. Okay. Hvad laver Truck? Og lad os lige se, hvad der sker herinde ved Naja. Hold da op, der er godt nok rodet herinde, Naja. Wow. Nå. Her er mit hår. Godmorgen. Godmorgen. Her er lige sådan et rigtigt morgenvlog. Ja, klip. Med jeres morgenhår. Har I så godt? Ja. Nå, det var godt. Nå, nu starter Trucker hans Mercedes op. Og så kommer vi til Tyskland. Ja, og det er ikke hashtag ingen reklame. Desværre. Når vi kommer hjem, så bliver det meget spændende at se, hvordan de tre unge mennesker ser ud. Fordi de skal jo virkelig i festtøjet, har jeg hørt. Så det kan vi godt glæde os til, og det kan I godt glæde os til. Vi skal bare have noget ind på. Wow. Du skal ingen sted. Nu bliver vi hjemme med din far. Ikke også? Du, det er bare en joke. Du får slet ikke lov at komme med. Sådan er det. Så er I klar til at komme til fødselsdag? Ja! Ej, I ser godt ud. Jamen, god fødselsdag. Tak. Tak. Hej hej. Hej hej. Alle de unge mennesker er taget til fødselsdag. Max, han har fået spist hans pasta. Jeg har fået spist min fuldkornspasta, og så gør jeg mig klar til en aften ved vandvognen, imens jeg redigerer. Ej, hvor er du god. Trucker, han har drukket hans solvand og spist hans chips. Yes. Mini sidder og venter på, at der kommer en pølse på grillen. Men det vil sige, at herfra, der sker der faktisk ikke ret meget mere. Det blev sådan lige lidt mere end 24 timer i vores liv, men det er jo også meget godt at få det hele med. Så blev det halvanden dag. Det er for tyger. Det er halvanden. Vi håber, I kunne lide den her lille hverdagsting, og have det rigtig godt. Pas på jer selv. Hej hej. Hej.
Bye bye.